Hej, jeg hedder Thomas. Det er blevet tid til, at I skal lave film her i klubben. Og hej, jeg hedder Kim. For at deltage skal man være en gruppe på 2 til 5 personer. Men det er vigtigt, at det er jer, der filmer. Filmene skal optages på en smartphone. Har du en smartphone, har klubben et videokamera. Det gode ved det er, at vi faktisk kan hjælpe med følgende. Redigering. Og vi kan lave special effekter. Og det gode ved det er, at vi kan også hjælpe med at lave actionscener. Ingen fare. Det er kun teaterblod. Og til slut skal projektet vises på storskærm herinde i klubben Til det store Oscarshow.